alle jer, der sidder med. Vi kommer til at bede om en masse kommentarer i løbet af videoen, og den bedste kommentar her kommer altså til at kunne vinde det her unikke klistermærke her. Vi har ikke lavet særlig mange af dem, og man kan ikke købe nogen steder. Det er Damsinho, et af vores mest likede opslag, hvor vi ligesom har puttet Damsgaard ind på, ja, Ronaldinhos gamle, jeg tror den VM fodboldkort. Og det kan få lov til at vinde, hvis man får top comment. Så husk nu at skrive nogle kommentarer, og husk at like dem, hvis du synes, det er fedt. Og så finde ud af, hvem der skal vinde en af dem her. Og vi kommer til at gøre det hver gang, at der er tirsdags video. Og så nu ellers bare til det, videoen handler om. Welcome to another crap video with your host, Laskerbox. It's a little good. Hej, det var der, velkommen til en ny video på kanalen. I dag er det Ged og mig, der sidder igen. Og Sips fik sagt, at jeg var lidt under the weather, og det passer også, og jeg har sovet rigtig meget i dagen. Ikke noget Rona, ikke noget influenza. Jeg tror bare, jeg har kørt mig selv lidt for hårdt, fordi som jeg også siger, der sker rigtig mange spændende ting i PT. Og en af dem er selvfølgelig de nye trøjer, vi har på. Jamen, tillykke, hvor ser du godt ud. For lige alle sammen, ind og køb nye ind og tredje trøje. Ja. 6-1 sejr mod Bologna. What a debut! Allé, allé! Jeg er helt oppe at køre, man. De spillede fantastisk. Fuldstændig vel. Samme. Altså, Dumfries, han lignede jo nærmest en discounter Kiwi. Ja, og det er også ligesom det skal være, fordi han var også 6 gange billigere. Så han skal have et discount, ellers så PSG dummet sig. Men ej, spørg til side. Fremragende start på, det var jo ikke sige weekend, men det var jo lørdag aften. Men det var bare en fantastisk kamp, og det var rigtig dejligt som interfan at se, at det, som ikke lykkes mod Real Madrid, det gjorde det mod Bologna, og det var at omsætte igen kæmpe spilovertag, masser af godt fodbold, elsker en sakkebold, kæmpe fornøjelse. Men der kom nogle mål ind, og der kom mange. 6 mål, og det var efter 70 minutter, så begyndte man at slække lidt. Det er ret skræmmende. Statement. Man skal også slække lidt, når man får 6-0. Men, du er også lige inde på det. Den her kamp mod Real Madrid, det er fordi, jeg har været Champions League, og det skal selvfølgelig også lige ind over, fordi der har været nogle kæmpe bummerter, og jeg tænker, vi skal finde på et eller andet, en lille sjov ting, vi kan kalde de her bummerter, fordi at der er nogen, der kalder det Melon of the Week. Det er en podcast, jeg hører, som jeg tror, den hedder Ranks FC. Pissegod podcast, engelsk, nogle gutter, som der sidder og snakker, og de er meget dygtigere end os, men har lige så meget personlighed. Nej, det tror jeg nemlig heller ikke. Det er indiskutabelt, det har vi jo. Men de er pisse dygtige, men de har det, der hedder Melon of the Week, som er sådan et en person, der har gjort sig ekstra meget bemærket på noget rigtig dumt. Og jeg har to bud. Mig i byen og Ronaldo. det var ikke de to, jeg tænkte. Det gas med det. Lazio målmanden. Strakosha. Ja, mod Galler. Ja. Det er en kæmpe bejler til nummer et. Manden, han vælger jo nærmest at kaste bolden ind i eget net. Det, der er så faktisk rigtig, rigtig fantastisk gestus af de ellers normalt meget, meget hardcore og ultrasindssyge Lazio Ultras, det var, at her inden kampen her til aften, der har de kæmpe banner ude til stadion, hvor de faktisk hylder ham og bakker ham fuldt op. Og han brød faktisk sammen i tårer over at få den her opbakning, på trods af, at den ender jo 1-0, kun han leger Mikkel Hansen i den forkerte ende. Jeg ved fandme ikke, hvad det var. Det er ikke noget med fodbold at gøre, men det var sjovt at se. Ja, og han er så en af dem, og en anden, det er Kluis anfører. Og det havde jeg skrevet ned, og som sagt, så har jeg været lidt under the weather, så jeg kunne ikke huske, hvad det var, så det var derfor, jeg lige så mig sidde og kigge på min telefon, imens Ged han fortalte den her Strakosha-ting. Men Kluis anfører, han vælger bevidst at redde bolden med hånden. Og som jeg lige husker det, så må det have været i Europa League, fordi der var bare på, som man ser af klaphatten, han redder bolden med hånden. Han får rødt lige for straffe, og jeg tror, det er det her moldovianske hold, som der går hen og vinder på mål af, nej, i hvert fald på to assist af Cristiano, hvis jeg ikke husker forkert. Ja. Og det ene var til Adama Traoré. Altså, det er jo nogle fake udgaver, ja, ja. Men jeg synes, det var sjovt, ja, ja. Og det er vist den første, så må det skulle have været Champions League. Jeg ved ikke, jeg sejler imod. Altså, jo, fordi Shakhtar Donetsk, er det ikke dem, du tænker på? Nej, det er Kluis anfører, jeg tænker på. Ja, Kluis anfører. Men du tænker på, prøv at høre, ja, jamen altså. Jamen, prøv at give the man a break. Ja, give. Wakey, det skal nok gå alle sammen. Det kan være, at jeg skal styre den her. Prøv at lad en mand leve lidt. Ja, det er ikke Kluis. Du har brug for hvad fanden er det, Kluis anfører? Hvad fanden? Han er sgu da reddet på stregen for fanden.
Det var sgu i Conference League. Ja. Og de er i gruppe mod Randers. Mm. Med Randers, selvfølgelig. Ja. De er i gruppe med Randers. Okay. Men han er i hvert fald okay. Det står mellem Strakosja, og det står mellem klubbet. Og den moldavianske klub, de vandt alligevel en eller anden kamp. Men fuck da dem. Ja. Det er overhovedet ikke det, det handler om. Fuck Moldova. Ja. Med mindre, ja, du sidder med os. Men vi elsker Moldova. Ja, selvfølgelig elsker Moldova. Det er jo den skifter lidt. Fuck mig her, men ikke fuck mig der. Det, ja. Der er meget kærlighed i luften. Men også had. Og det er jo sådan, en fodbold er. Det er jo følelser. Ja, det er had. Bliver vi klogere af det her segment? Det vil sige, det er bare... Er den dummeste mand, der tager med hånden for... Jamen, det er jo ikke engang en far i en Conference League. Nej, men de må jo blive opdaget. Jeg har ikke set kampen, så jeg er nysgerrig. Er der decideret blevet opdaget med hånden i kagedåsen? Ja, det må man sige. Ærgerligt fra ham, der var inde i en dommer, som gad at kigge med, fordi det er jo ikke altid det tilfælde. Især ikke, når der var. Det er det ikke. Nej. Han blev opdaget i stedet. Pum, pum, pum. Ud med ham, rødt kort, de andre vinder. Men han er så ikke med mod Anders, hvilket er pissefedt. Ingen var. Og vi skal også spille i de danske klubber. Hold kæft, mand, noget så læst der. Men ja, hvem er... Det skal ikke hedde Mellon på dansk. Hvad fanden skal det hedde? Skriv ned i kommentarfeltet. Nå, men der skete jo også mange andre spændende ting ud over det. Vi skal snakke om de danske klubber. Ja, det var for helvede bare det, jeg var frem til. Alkmaar, Randers. Vanvittigt forhåbentlig. Wow. Mod AZ Alkmaar. Den eneste kamp, jeg faktisk har set dansk hold tabe, og så får de uafgjort. FCK ødelægger deres modstandere. Flot arrangement. På noget, der ikke minder om en græsplæne. Ja, det var en pløjmark. Slog man bare til slaver. Ja, men flot indsats af FC. Det må man give dem. Der var ikke flere græskorn tilbage, da de skulle plante den. Der var kun tårer i øjnene på de der bratislavere der. Han var i hvert fald ikke blevet mandet. Vendelig kamp. Jonas Vind bliver, ifølge Sofascore, den første spiller til at være rundens spiller i Conference League. Jeg ved godt, der er mange af jer, der sidder derude og tænker, jamen Conference League, det er lorte liga. Det er stadig europæisk. Det er stadigvæk point til den danske koefficient pointliste, og det har vi brug for. Fandme dejligt. Kæmpe sejr. Bøving, kale, vind, kale, PBL, kale. Masser af kale. Så skal vi forbi Midtjylland. De formår simpelthen ikke at vinde. Ærgerligt. De havde klart overtag og var klart det bedste hold på banen, men skarphed manglede, og derfor faktisk skuffede kun uafgjort, ja, i forhold til indsatsen. Og det var pisse uheldigt, og så må jeg måske også lige sige, I hørte mig på et tidspunkt, vær lidt skuffet over, at der ikke var særlig mange inde at se FCK til de her Conference League kvalkamp. Jeg synes sgu ikke, at det var godt nok af Randers fans og FC Midtjylland fans i den her runde her. Der har været, der var ikke mange på lægterne, synes jeg, i forhold til Brøndby. Det er jo europæisk, ja, Brøndby, men også bare i forhold til det europæisk fodbold. Ja. Altså, hvis ikke jeg havde været på arbejde, eller sløj, eller begge dele. Eller forvirret. Eller... Så har du været der til en gammel. Nej, men det havde jeg 100%. Ja, det ved jeg. Det må man jo tilkendegive. Hvis I bor i nærheden af nogle af de her steder, hvor du har spillet europæisk, hop ind og støtte dem, også selvom vi måske ikke lige holder med. Også selvom det for eksempel er mindre by som Randers eller København. Tag køreturen derude. Støt lokalsamfundene. Kom på stadion. Spis en pølse, drik en øl eller en sodavand. Ja. Alt afhængig af, hvad man er til. Bakke op om dansk fodbold. Jo, 100! Hvis jeg boede til... Nej, okay, jeg vil faktisk sige... Gide, han siger til mig, Johan, skal vi ikke tage over og se Brøndby? Jeg var på arbejde. Af gode grunde. Det kan jeg ikke. Men vi overvejer det. Hvis det ligesom den her gang er der ikke er fuldstændig udsolgt, så tænker vi, at vi tager os her Brøndby mod Rangers. Ja, det er i hvert fald planen, og så kan du eventuelt filme der og håbe på, at Brøndby de får et godt resultat, ikke? Så kan vi råbe lidt der. Fordi det er det, vi gør. Brøndby? Ja. De spiller også en kamp. Ja, det var egentlig ikke så grimt, som man havde frygtet i forhold til, hvor dårlig Brøndby er lige nu. Ja, no offense, men det går ikke særlig godt. Og han er Brøndby-fan? Ja. Lad os så sige, inden der nogen, der kommer og slagter dig. Jamen, de skal nok slagte mig alligevel, ikke? Men nej, det var faktisk en ganske fin indsats. Altså, Brøndby, det var ikke fordi, det var fantastisk, men i forhold til som mange af deres andre kampe her, så kunne det være gået begge veje. Jeg synes, det var et velfortjent, men hårdt kæmpet point, de fik. Og nu er man på tavlen. Jeg synes faktisk godt, de kunne få mere ud af det. Ja, det kunne de nok godt. Det var skarpt. Ja, enig, men du ved, det mener jeg bare i forhold til, hvordan de er spilmæssigt lige nu, og hvor resultat
trænet de er. Der er jo ikke meget, der er gået deres vej den her sæson her, af gode årsager. Så tror jeg, det er et godt point. Men det bliver, jeg har jo ikke sådan sagt, det bliver skidesvært at gå videre. Men det er også fordi, jeg synes ikke, de er en god forfatning. Men det kan være, at det i hvert fald kan hjælpe dem til at... Altså hvis de får en sejr næste kamp, det bliver pisse svært, så er der nok håb, ikke? Men ja, udgjort, det skal man ikke kæmpe sig. Og så er der også det her igen. De skal altså møde Lyon til aller sidst. Og hvis Lyon bare kører rent bord, ja, så er der mulighed for, at de stiller med et lidt for stort hold. Ja, og så er der altså mulighed for lidt point. Og det er også altid noget, man skal tage med. Og der skal vi også lige forbi Mads Hermansen. En, jeg ved ikke, om jeg vil sige en god ender på programmet, men i hvert fald en vi holder meget af her i det her foretagende. Lille lukket forum. Og han kommer simpelthen på rundens hold i Europa League. Ej, det er flot. U21 landsholdskeeper. Fænomenal redning, han også disker op med den her leg. Klunk, altså. Klunk. Og hvor er det fedt. Jeg tror, i hvert fald i forhold til den meget svære kamp, han havde mod Salzburg, var det fedt at så se, at han faktisk var en fremtrædende rolle og en afgørende sidste skanse i en europæisk kamp så tidligt efter den nedtur, det trods alt var mod Salzburg. Det viser karakter, og det var rigtig godt at se. Jeg tror også, det betød meget for ham, at han ligesom har haft så god en præcision. Og så er det jo bare med at bygge på fra hans side af og resten af holdet. Vi håber alle danskere, der går videre. Ja, det gør vi. Godt med point. Det vil vi gerne have. Vi har brug for coefficientpoint, så vi kan få flere hold i Champions League. Lige præcis. Hvad er det easy? Det vi skal til nu, det er lige, hvad der skete her i weekend med nogle af de danske hold, fordi der har vi et dansk hold i krise, du har lige været inde på det. Brøndby. Vi har haft et topkamp. Etter mod toer. FCK mod FC Midtjylland. Fuldstændig vanvittig kulisse af... Flotte sektionen. Noget af det mest moderne, jeg har længere set. Ja. Altså, wow, pyro ildring rundt om det der kæmpe tifo der. Sådan, det er fuldstændig fantastisk, og det går også bare verden over nu. Det vækker respekt. Jamen, det er internationalt niveau. Det er det, og det er også det, netop det går verden rundt. Det er meget, meget imponerende. Og så er det jo interessant, at FCK-spillerne ikke rigtig kunne udnytte den kolossale opbakning, der var, og den var der hele vejen igennem. Verdensklasseposition, eller i hvert fald international klasse af Midtjylland. Nej, hvor stod de sammen og spillede klogt, efter at de kom en mand i undertal, hvilket jo var et helt færdigt kort, der blev givet. Ja, det er decideret dumt rødt kort af i valget, der vælger at stemple, jeg tror, det er Jonas Vind, i ufarlig situation. Ja, og uden at rigtig... man overhovedet kunne antage, var, at Vind havde provokeret ham på nogle parametre. Det var en 100% hjerneblødning fra Evander. Men det var heldigt fra ham, at hans holdkammerater, de lige rykkede sig sammen. Og de giver jo stort set ikke en chance væk i, ja, hvad er det, 65 minutter med 10 mand. De var farligst. Okay, målet var lidt random, men de tog deres chance, og det var et statement, det her. Meget imponerende mod FCK-hold, der har været fremragende her de sidste mange kampe. Jeg tror stadig, altså, jeg vil give dig ret i, at det var ikke nogen store chancer, men FCK havde... De havde det meste. Jamen selvfølgelig havde de meste, men det var også det der med, altså du kan have nok så meget boldbesiddelse og sådan noget, men det var jo det var for slapt. Jeg synes Rasmus Falk var savnet, altså en der lige kunne penetrere det der... Og en god penetrering er der altid brug for. En god penetrering kan man nå meget langt med i livet på rigtig mange parametre. Også i fodbold, ikke mindst fodbold. Men Bo Henriksen, det var sådan det var lidt statement sejr for ham, tror jeg også. Altså det havde de brug for, han havde brug for det især. Nu er de nummer 1 igen, men det kommer til at bølge frem og tilbage hele sæsonen igennem. Jeg er svært ved at sige, hvem der vinder mesterskabet af de to. Jeg synes, de har været deres forser. Men Midtjyllands super defensiv var mere udslagsgivende end FCK's ellers sprudende offensiv i den her sæson. Og så bliver det jo bare spændende at se, hvad der kommer til at ske herinde for de næste par kampe. Hvordan det rykker sig. Fordi jeg tror, det kommer til at gå sådan her, og det er ret spændende at følge med. Ja. Det er fedt for ligningen. Det er sindssygt fedt. Jeg tror faktisk ikke, vi vendte FC Midtjylland nok, lige før i europæisk sammenhæng også. Altså, FC Midtjylland, de sad på alt i deres kamp, og det er et heldigt mål, de andre får. Mm. Og den her gang, der er det så lige dem, der er heldige med det her mål her. Altså, Brumado, jeg tror, det er 5 minutter inden, der siger, at jeg gider til mig. Kæft, der pisser ham. og så helt random holder han, eller Lea giver slip fornemt, og så trækker han forbi Seca, to af, i min optik, Superligaens bedste midtbanespillere. Mm. Kommer han rimelig let og liner forbi,
Og så skyder han på distancen, den bliver rettet af, og så er der ikke noget at gøre for Grabada. Nej, det er det, men igen, nogle gange skal man sgu opsøge heldet, og jeg synes, at Midtjylland, de gjorde det sgu rigtig flot. Det var utroligt, hvordan at de var bedre uden Sisto, men en mand i undertal, end vice versa. Det må give lidt panderynker, faktisk, men det må de få løst og prøve at få ham i gang, eller lave en anden konstitution offensivt. Men hvor er de uhyggeligt stærkt defensivt Midtjylland, og det viste de så sandelig i dag, trods den her fantastiske kulisse her. Men også respekt til de mange midtjyder, der var taget afsted. Det var jo det ægte topkamp. Jeg tror, der var fyldt udbaner også, det også. Mm. De havde en fest. Ja, det var de her, hvad var det, 1500 midtjyder eller noget den dur. Det var sjovt at køre tilbage til Hede. Ja, det er, hvis de overhovedet, altså det kan også være, at de er i gang med at fulde sig. Jeg ved det ikke. Ingen ved det. Jeg ville fandme... De sidder et eller andet på drunk for mængder. Havde jeg været ulv eller hund eller køt eller hvad de kalder sig selv derovre, så havde jeg sgu ventet med tur på den der mark der. Så havde du stået og hylde i moskinen. Så havde jeg stået ude på en storkespring, hvad der... Bare fuld hyl. Sådan skal en sejre fejres i en topkamp. Men ja, vi skal også lige hurtigt, du har sagt rimelig godt. Men vennen Brøndby, jeg går ud fra, at du har lige været inde og læst lidt om den, fordi... Gid han sidder i togvejen for Aarhus, og han ser ikke Brøndby-kampen, og jeg ligger simpelthen og prøver at sove noget af det her sygdom ud. Yeah. Så jeg får heller ikke set Brøndby-kampen. Vi ser selvfølgelig resultatet. Og min første tanke er jo, nej, nu er den gal igen. fordi, ja, det igen, jeg kan ikke se så meget andet end, at det var hårde tider, men altså... Altså, alting vender jo, men jeg håber ikke på, at det går ud over træneren. Jeg synes jo stadig ikke, at Niels, han er en verdensmand, men... Men der er godt nok ikke noget, der rigtig fungerer lige nu. Så må vi se, hvor langt det her kommer til at strække sig. Men det er hårde tider. Men tillykke til Sønderjyske. Lige på den her, til jer, der sidder og ser kampen, jeg er Brøndby-fans. Hvad er problemet i Brøndby lige nu? Altså, hvad fanden går der galt? Skriv ned i kommentarfeltet. Og sidste emne, som jeg tænker, vi skal runde i dag, det er simpelthen kæmpe skadeshelvede lige PT for det danske landshold. Dolby blev skadet i den her runde her. Simon Kjær blev skadet i den her runde her. Brathwaite, han blev skadet her for nylig. Det er altså tre starter på dansk A-landshold. Har det her spilprogram været alt for komprimeret, og er der for meget pres på, og bliver de brugt forkert for meget? Hvad fanden sker der? Man kan sige, at jeg så kampen mellem Milan og Juventus, og Simon Kjær skulle faktisk slet ikke have spillet den kamp, men lidt tilbage til faktisk det, du siger. Milan, de har ekstremt mange skader lige nu, på trods af, at de spiller på et rigtig flot niveau. I hvert fald i forhold til, hvor de ligesom er som klub lige nu. Men han skulle ikke have spillet, men det kører han så, fordi Florenzi, han ikke var helt klar. Og så går der ikke mere end 25 minutter, en lille halv time deromkring. Så går han fandme ud med en muskelskade, og som indermand synes jeg ikke, det er særlig fedt, fordi Simon Kjær, han er leder, han er en kaptajn. Og det er vigtigt for Danmark, især som nation, at han også er der. Nu må vi se, hvor lang tid han er ude, men jeg tror, jeg er lidt tilbage til det, du siger. Det har været ekstremt presset. Der er sindssygt mange kampe. Nu er midtugerullet med Europa også godt i gang. Der er landsholdspausen, der lige har været overstået. De bliver, altså det, der er maks pres på, og sådan kommer det til at være de næste mange uger. Især for de helt store klubber, der har europæisk deltagelse. Så ja, det er... Wow, det er fandme ulækkert, det der. Ja, vi er syge. Jeg er syge. Jeg så i øjnene. Ja, det var fandme klar. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det var sindssygt, det der. Det er godt, der ikke er så mange kvinder, der kigger med. ja, tak. Men ja, det er sgu crazy. Og så skal vi selvfølgelig også lige ind over, hvad fanden går landsholdet her? Altså, hvem skal ind? Bliver det bare en Sanka, der kommer med igen. Jeg tror faktisk, han fik debut i denne runde her for Brentford. Han kommer i hvert fald ind i de døende minutter af deres kamp, som de vinder. Dejligt for dem. Ja, flot, men bliver det bare ham? Skulle man kigge på en Maxø? Det ved jeg, der mange Brøndby-fans, der synes, man må godt køre for Brøndby PT. Ja. Skulle man, som jeg synes, måske kigge på en Jakob Rasmussen nede i Vitesse? Jeg ved godt, han har også lige været skadet. Men en Jakob Rasmussen nede i Vitesse, eller en Rasmus Lauritsen i Dinamo Zagreb. Der er fandme lige på forsvarspositionen, der er der nok. Og hen af, synes jeg, der har vi fandme været gode i mange år. Det er også heldigvis, i forhold til startelveren, har vi jo meget, meget kompetente folk, der kan træde ind. Men... AC Vestergaard og hvad hedder han? Ja, Joachim Andersen. Allerede der har vi deres trækæde dernede. Absolut.
Men hvem tænker I på forsvarspositionen? Og så skal vi selvfølgelig også lige forbi de andre pladser. Dollaren og Brathwaite. Ja. Jeg sagde jo, at Darami, han ville få en fest i Ajax. Og ja, jeg ved godt, at det er på billig baggrund, men han kommer derind i den der famøse 9-0-afklapsning her nu, og både laver mål og assist. Ja, det er fandme dejligt. Og jeg har det sgu sådan, det holder jeg fast i. Han kommer bare til at brage igennem og blive en kæmpe stjerne. Jeg synes, det er oplagt at give ham måske nogle minutter. Ja, men han var jo lidt, han var jo allerede med sidste gang. Ja. Jeg tænker, at nu skal vi have nogle helt nye. Endnu flere ind. Og der ved jeg jo, og det er sjovt, at du ikke nævner ham, fordi du har jo lidt snusket omkring ham. Anders Frederik. Ja, jeg synes, at Dreyer, han er oplagt, og det er ikke bare, fordi han lavede et fantastisk hat-trick i sin første kamp. Han burde være en bobler. Altså i hvert fald i forhold til det niveau, han viser allerede nu op i det russiske. Putin klapper med jo, det er jo klart. Jeg så faktisk et eller andet fuldstændig sindssygt med en af hans holdkammerater, Jon Karsan, havde ringet en eller anden supermodel op. Ja. Efter at Dreyer havde skrevet hat-trick. Ja. Og Dreyer bare står og griner i baggrunden, men det er russisk, så jeg fatter ikke. Nej, nej. Det er jo altid snakket om frimærker, vi ved det ikke. Men jeg tror det ikke. Hun havde ikke så mange meget tøj på hendes billeder. Og jeg tror, hun havde sådan noget 8 millioner følgere. Okay, sindssygt mange. Så hun var populær blandt det mandlige køn. Go for it, Dreyer. Det er bedre end at få den officielle matchbold med hjem. En model på 8 millioner følgere, ikke? Det kan jeg vel også et eller andet. Det er der nogen, du mener. Det er men Dreyer vil være optimalt der. Hvad så på angrebsposten? Ja, puha. Hvad tænker du der? Men altså, jeg synes jo... Stedet med Donner. Jeg synes jo, altså... Jonas Vind, han er allerede indover. Ja, Nu skal vi nævne nogle vægge indover. Hvem fanden skal så med? Fuck, man. Det er fordi, jeg kan jo godt lide Jonas. Ja, det gør jeg. Altså, jeg synes og jo... det er også sygt, når du er... Jeg troede faktisk, du ville sige... Uger. Ja, det overvejer lidt, men jeg synes, det er for uambitiøst lige nu. Han har det også svært for tiden. Er det for uambitiøst? Ja. Ja. Det lå lige, tror jeg. Ja, det gjorde den da, men... Nej, men det ved jeg fandme ikke, altså, for at være ærlig. Jeg ved ikke, hvem der skal gå ind. Altså, du har sikkert 25 navne, du kan slykke ud af. Men jeg synes jo egentlig bare... jeg ved sgu ikke, udtage en eller anden Kalle Lihut, og så køre på. Men Vind, han skal starte inden. I stedet for Dollet. Der er simpelthen kold i røven. Der er simpelthen kold i røven. Ja. Jamen, jeg vil bare gerne se min spydreng. Vil du det? Nicolaj Baden, Fugle. Ja, yeah. Ham er du glad ved. Ham er jeg glad ved. Ja. Jeg kan også. Han har ikke scoret lige så meget på det seneste, men jeg så alligevel, selvom han ikke scoret eller sidst, der fik han alligevel en... jeg kigger meget på de her fucking ratings for husscore og sofascore. Og han fik alligevel en 7,2, tror jeg det var, selvom han ikke scoret eller lavet sidst. Det vil jo sige, at han har været involveret rigtig meget, på trods af, at det ikke har været... et mål. Der kan det være assisten til assisten. Det er væsentligt mere imponerende end det pis Messi er gang i Paris. Uæ. Ja, altså den der Messi-tatuering, jeg overvejede at få, den er... Måske ellere end Fute. Fuck, det lader sygt. Jeg tror, han blev glad, hvis jeg gjorde det. Ja, det tænker jeg da. Men ja, Fute er bestemt en mulighed, synes jeg. Det synes jeg kunne være rigtig spændende. Men igen, nu var det jo den sidste ting, vi skulle vende her i dag, i dagens video. Og derfor så vil jeg spørge jer, hvem synes I, der skal komme ind og ikke at han skal gå ind og være starter på landsholdet? Fordi der kommer jo så, ligesom du siger, en Vind, det bliver nok ham, der skal komme op og tage over for... Men mere som hvem, der bliver dommer. Næste vice. Lige præcis. Vise. Hvem bliver man, der skal være efter Jonas? Ja. Skriv noget i kommentarfeltet. Og så er der faktisk ikke meget mere at sige for den her video her, end husk at like og subscribe. Følg alle steder, altså Instagram, via TikTok, Twitch. You name it. Ja. Og som ellers bare hygge jer. Hygge.